Godmorgen. Hvad er det, du venter på? Skal du have din julekalender, du? Hvad er det der her? Hvad har vi i dag, du? Kom herud. Den er åben, du. Du skal åbne nummer 9. Den er en... Du skal åbne nummer 9. Hvad laver? Nej. Din bandit. Du har jo ødelagt den. Okay, find nummer 9 her. Lad være. Stop. Se. Kan du sit? Kan du blive bote? Goddag. Ja, goddag. Ja, er du sød? Godt. Yes, godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag, der skal vi til Hippo Day. Vi står faktisk bare og venter på, at Jens han kommer. Vi har fået stillet en privatchauffør til rådighed. For vi kan komme til København. Og tilbage igen. Og det er faktisk ham, han er fandme lige kommet der. Hej, godmorgen. Hej. Jens. Der har vi den jo. Og de havde ikke lige GT86'eren på lager. Satans. Nå. Elias, vi dropper det. Vi spørger Ferrari, om de vil køre os i stedet for. Vi sidder i bilen på vej. Vi, Jensen pikker os lige op. Lynhurtigt som han er. Han er fuldt fokuseret på vejen. Jensen siger ikke så meget. Fuck. Hej, vi kan tage med. Et Happy Meal. Yes! Nå for helvede! Nu er vi sgu i Sverige! Så er vi sgu i Sverige lige pludselig. Hatt det bra, shit det er mig i rumpehullet. Det er norsk for helvede. Nå ja, det er norsk for fanden. Skal vi skuret? Hej drenge, mand! Sådan. Hvorfor kører du ikke med? Nå, nu er det mig, der filmer. Du vender den jo helt forkert. Vi har jo snakket om det højere op. Har du slet ikke forstand på kamera? Du er vores tastiv, altså du har ikke noget at sige. Vi har så puttet tape på munden på dig igen. Kuba, kom lige her. Hvad skal jeg Kuba med? Kuba, hvad er det, vi lige har været nede? Vi har lige været inde og snakke. Jeg ved godt, du ikke skør, for du kunne jo bare spørge. Og Rudolf med den røde tud, selvom den eneste røde på hans krop er hans forhud. Yes, vi sidder lige her og hører vores nye julehit, og så har vi været ind til noget møde. Det er mig. Så har vi fået noget mad nu her. Hej Laks, hej. Julemand. Ja, de vi har en masse folk med her. Hej. Ja. Vi er til Hippo Day for fanden. Vi har lige været til noget møde her nu her. Og så efter det, så skal vi ud og bowl. Og have det sjovt, men nu skal vi lige have noget at spise. Og så hopper vi videre. Du må fucking ikke gå herind, er du sindssygt, eller hvad? Er det ikke det? Du må fucking møde dit andet. Er du sindssygt, mand? Så vil vi gøre moske, eller hvad? Det var sjovt. Det var ja. Hvor stor er din kærlighed til gedder? Så min kærlighed til gedder er meget, meget ujævn. Nu skal vi tage en bid mere ind. Grøn væk. Du klarer det. Jeg klarer det. Wow. Du har vundet. Det havde jeg ikke. Du har jo vundet. Du har vundet ingenting jo. Ja. Tillykke med det, mand. Tak. Tillykke med det, mand. Du er ingenting. Se, som du kommer mange bøder. Lav et diss track på. Jeg er så glad for, at du siger. I går ud på strået sammen med. Kender du det scene? Men er det jer, der har mit kamera, mand? Nej, det er ikke mig. Det er jer, der har taget det, mand. Helt sikkert. Kom, det er mit tøj. Vi er på vej ud i... Reklame. Flyt det reklame, mand. Vi er på vej ud for at... ud i gågaden. Vi går i gågaden. Vi er kommet ud på en sidevej, fordi der er bare proppet. Der er milliarder mennesker, mand. Bare følg efter manden med en gule jakke. Så finder vi nok fra. Pace, filmer du mig? Nej. Skal lige se, om jeg ser godt ud. Ja, det gør jeg. Det, der sker nu, det er, at vi skal ind og bowl. Gør det. Okay. Hvor har jeg taber, okay? Nej. Jo. Jo. Jeg vil gerne tabe, og det er mig, taber. Nej, jeg taber. Du skal holde en gift. Jeg taber. Nej. Jo. Nej, det er ikke sådan, det hænger sammen, jo. Søde skat. Det er det ikke. Vel? Jeg taber. Sådan det. Færdig slut. Jeg gider ikke diskutere det. Jeg slår op. Vi går i gang. Vi har fået skrevet vores navne op, så vi går i gang med at bowl nu. Hej, hej. Christina er kommet. Det bliver rigtig hyggeligt. Det bliver fucking hyggeligt, og jeg vinder helt vildt.
det for dig, eller hvad? Er det, vinder du? Nej, overhovedet ikke. Det er noget fucking lort. Er det lort? Helt vildt. Så du giver en omgang? Hvordan fuck kan du være så dårlig? Yes, nu er vi blevet færdige med at bowle, og vi er på vej op igen. 1, 2, 3, værs på Emil. 1, 2, 3, nu. Jeg hedder Emil. Jeg er ikke så glad for mit liv. Jeg har nogle... vi har posttraumatisk stress. Og så... Så det. Tak. Hvem er cheerleader? Oscar. Det er du. Det er mig. Oscar. Yes, jeg vil, mand. Hey, lad være, jeg havde helt op først. Og jeg kan se skuffelsen i Emils øjne der. Vi går i gang om lidt. Det er forkert, det jeg gør her. Okay, okay. Hej, hej. Fuck, man. Kom så, Emil. Hej. Yes, alle sammen, så er vi faktisk færdige. Jeg har fået en rigtig tyk jakke på og noget halsbånd. Ej, undskyld. Vi står her og er færdige med det her fodbold her. Det var pisse fucking griner. Men jo, altså alt i alt har det været en super god dag. Vi står lige og ved at pakke sammen, og så tager vi nogle bajer herefter. Hej, kysser. Ja, det er nemlig. Må jeg godt gøre det? Det må du gerne, ja. Okay, super. Tusind tak, fordi I har set med. Det har været mega, mega hyggeligt, og det er godt, I gider at være med i Hippo. Det er jeg glad for. Det er vi rigtig glade for. Men husk at like den her video, hvis du vil se mere af det her og flere vlogs. Og så er der gerne tilbage ind og sige, at vi selvfølgelig ses meget snart igen. Det gør vi. Ha' det fedt. Ha' det godt. Hej. Ja, præcis. Det er lige nøjagtigt sådan, jeg gør.